Here you are. Would you like some roulade, darling? No? We don't have any more lemon milk. So would you like some Roulade. Jeg vil gerne lige... Ja, altså, der er andre end os nu, eller? Nå, men velkommen til mit lille slot i skoven der. Jeg har skrevet en tekst. Og til dem af jer, der begynder at kede jer, kan jeg oplyse jer om, at den varer cirka, den skal tage 20 minutter. Jeg har det med at læse hurtigt. Cirka et kvarter. Vi kan stå lidt som pingvinerne. De får varme fra hinanden. Og man må godt gå. Det lægger jeg ikke mærke til. Og så er jeg jo selvfølgelig bare glad for, at I alle sammen er kommet. Der var et eller andet ubestemt i den krop. Jeg tror, det er det. Mine drømme. Der er kamp om pladsen. Lyset og mørket går ud og ind. Ud af rytme, som en defekt lommelygte. Hamrer jeg skaftet på kanten af tilværelsen for at se noget bedre og klarere, går det op for mig, at jeg ikke kan undslippe dette blinkeri. Min veninde læner sig over til mig og hvisker. Det er jo fordi, jeg gerne vil dø. Jeg vil gerne dø langsomt. Finder remedier til at hjælpe mig med det. Promiller og shopping og søvnløs holder hun sig vågen for ikke at falde i. Drømmende en omvendt Alice i eventyrland, kravler hun op af hullet, stikker hovedet op. Gider du ikke lade være med det der? Det mener jeg faktisk. Kravler hun op af hullet, stikker hovedet op som en muldvarpe. Skuddet på toppen af hans hoved, ligner jeg hende lidt. Holder hende i hånden og forsikrer, at jeg intet andet vil gøre, end at holde hende i hånden. Skælet tilbage. De indhentede mig. Snart ville de løbe op på hver side af mig. Jeg måtte væk, væltede døren ind til en madersbutik, stønnede, satte tempoet ned, cremer, shampoo og dufte, bød mig til at være normal. Herinde ville de da ikke overfalde mig. Skædede jeg, som de sned sig op ad gangen med hårfarve, hvor jeg stod. Jeg bakkede baglæns og stødte ind i disken og vendte mig om. Bestyren stod der 2 meter høj. Jeg hviskede til ham. Jeg er bange, så jeg ikke turde gå, men altid cyklede. Jeg kunne også fortælle hende, hvor latterlig hun så ud lige nu. At hun ikke lignede Britney Spears, men fanden ville da egentlig også lige en helt med hele taget. Hun kiggede på mig, som jeg kiggede på hende. Du er blevet kunstner, ikke? Det siges der, at du er blevet kunstner. Ligesom Adam og Hella er blevet skuespillere, er det dig, der er kunstneren. Jeg nikkede. Der kan man se, du ser super, super herlig ud i det der hippie-tøj. Jeg bøjede mig ned og smilede farvel. Tak for, at I kom.